Tjek hele hendes profil grundigt, inden du skriver. Når du nu har fundet en lækker lille hottie, som har den rigtige alder osv., så bør du tjekke hele hendes profil igennem. Og læs for guds skyld hele den her profiltekst, medmindre hun har skrevet en hel roman. Hvis nu hun for eksempel har skrevet 5 sider, så kan du drille hende med det. Men i den her profiltekst, der finder du nemlig alle de guldkorn, der skal bruges til at finde ud af, om hun har ryddet noget for dig. Eller hente informationer, som skal bruges til at starte den første mailkorrespondance. Her skriver hun jo, hvad hun interesserer sig for. Og du kan kun bygge rapport med hende, hvis du deler nogle af hendes interesser eller personlighedstræk. Find for eksempel cirka 1-2 ting, som hun interesserer sig for. Eller som du kan relatere til din egen dagligdag eller dine drømme. Dem nævner du så i din mail til hende. Emnefelt. Hvis ikke du skriver noget fængende i emnefeltet, så åbner hun ikke din mail. Sådan er det. I hvert fald løser hun sig godt ud. Hvis du kun skriver hej søde i emnefeltet, så er det gjort som alle andre fyre, og hun vil med stor sandsynlighed slet ikke lægge mærke til din mail. Men der findes flere super effektive måder, hvorpå man stort set altid kan få åbnet ens mails. Cliffhangers. Hvad der altid kan få folk til at åbne en mail, det er hvis man vækker nysgerrighed hos kvinden. Og en rigtig god måde er at lave en såkaldt cliffhanger. Og her er der et par eksempler. Kunne godt lide, da du skrev om prik, prik, prik. Det her fingede prik, prik, prik. En præmie for dit prik, prik, prik. Kan du se det? Kvinden hun bliver vildt nysgerrig for at se, hvad det er, du har at sige om hende. Men du oplyser kun, at du har en holdning til hendes profil, men ikke hvad det er. Underlige ord. Man kan også vække nysgerrighed ved at skrive et underligt ord. For eksempel en gulerod vækker nysgerrighed. Jeg kan lige forestille mig, hvordan hun foran skærmen tænker, hvad mener han dog med det? Og så bliver hun helt simpelt nødt til at åbne mailen for at se. Endnu mere simpelt, så kan man også skrive dette i emnefeltet. Brug ordet det henleder altid til noget. Men hvad er det for noget? Hun vil igen blive vildt nysgerrig for at se det. Besvaret mails åbnes instinktivt. Mails, som man allerede har besvaret før, de virker som blikfang for os mennesker. Hvis der står regarding eller svar et eller andet, hvor du skriver noget derefter, så vil man automatisk have en tilbøjelighed til at åbne for at se, hvad det er, siden man åbenbart allerede har besvaret før. Eller også virker det som om, at hun allerede har sendt en mail til dig før, som du har besvaret. Hun vil helt sikkert komme i tvivl om, det nu er så rigtigt, og bang, så er en uimodståelig nysgerrighed for at åbne mailen vækket. Brug noget for hendes profiltekst. Det har du allerede hørt før. Hendes profiltekst er et skattekammer, der kan bruges til ufattelig meget. I emnefeltet kan du citere noget fra hendes profiltekst, som du synes lød sjovt eller spændende. Hvis nogen for eksempel har skrevet, elsker bare jordbær. Så copy-paster du det ind i emnefeltet og sætter det eventuelt i gåseøjne, så hun endnu bedre lægger mærke til, at det er noget, som du har kopieret fra hendes tekst. Så bliver hun uimodståelig nysgerrig for at høre, hvad det er, du har tænkt dig at sige omkring det. Det kunne også skrives som, jordbær er lækkert, men det her? Spørgsmålstegn. Det viser, at du har læst hendes profiltekst, og du kan lide noget ved den, men du er også i tvivl om noget andet. Det er super spændende for bien. Få inspiration af spam. Generelt kan man få meget god inspiration, hvis man kigger i sin junkmail indbakke. For dem, der spammer en med den slags, de er sgu eksperter i at finde emner, som folk har lyst til at åbne. Så hvis du vil udvikle dig yderligere emnefelter, så kan du kigge der. Med ovenstående råd, skulle du nu gerne få åbnet minimum 9 ud af 10 af dine mails. Så længe du sender til piger, der rent faktisk er aktive på sitet naturligvis. I øvrigt så kan jeg anbefale at sende en mail til sig selv, før man sender den til kvinderne. For først når du oplever, hvordan din mail lige præcis ser ud for modtageren, så vil du sikkert få øje på nogle ting, som du ikke har set før.